Hej, mit navn er Frank Høj. Vil du være med til at støtte en sjælden sag? Rett-syndrom er en sjælden tilstand, der rammer 2-3 familier hvert år. Den er uhelbredelig, og den påvirker familiernes liv resten af livet. Waking up in the morning with a positive view inside. Looking at my pretty daughter in the last moonlight. Knowing I have to carry you for the rest of my life. Wishing for the miracle. Rett-syndrom er genetisk og ses overvejende hos piger. I starten udvikler de sig næsten normalt, men så går deres udvikling i stå. De holder op med at bruge de færdigheder, de har lært. Silent angel, I love the way you tap your fingers. My silent angel, I love your pretty eyes. Oh, my silent angel, I love the way you tap your fingers. De får ufrivillige håndbevægelser, og de udvikler ikke deres talesprog, så de har ikke noget sprog. De er fysisk og psykisk udviklingshæmmede. Nogle kan gå, mens andre sidder i rullestol. You got so much potential, I'm trying hard to better your skill. It's tough cause you're a bit lazy, hoping you will learn something. I see the frustration in your eyes, you let it out with a scream. But at the end of the day, you'll have Hvad sker der i den her stol? Så går jeg der. Ej, altså, det skal vi Oh, my silent angel, I love the way you tap your fingers. My silent angel, I love your pretty eyes. Oh, my silent angel, I love the way you De tap får ofte medicinske problemer, som epilepsi, uregelmæssig vejrtrækning og skæv ryg, der i nogle tilfælde måske kan opereres. In the evening when I tuck you in and singing your song. Familierne med denne sjældne sygdom står ofte alene, for det kan nemlig være svært at forstå, hvordan man har det. Derfor er det vigtigt at være en del af en forening, hvor man kan møde andre familier, som har prøvet det hele før. Oh, my silent angel, I love the way you tap your fingers. My silent angel, I love your pretty eyes. Oh, my silent angel, I love the way you tap your fingers. My silent angel, I love your pretty eyes. Du kan være med til, at vi står stærkere i fremtiden ved at donere et beløb til Rett-foreningen, at vores børn kan blive gamle, og vi vil sikre os, at de får en god livskvalitet gennem hele